Benny? Well, come on. We've got 6 seconds left. Let's do it. Hard blood. Ses om en halv time. Fuck! Du har en time til at tilbage dine penge. Ellers vil jeg nok kigge mig over skulderen. Vi ses, jeg skal nok skaffe den. Har du fået det nu? Ja, hvor fanden var også på siden, mand. Det ved jeg til det bedste. Det vil komme med alt deres laktoselort. Fuck dig. Rasmus. Kender du en, der hedder Pingo? Nej. Marco? Ja? Skal du bare hjem til mig her nogle dage? Ja, det kan jeg gøre. Jeg kan også komme afsted. Ses. Ses. Hvad så, det er Danny? Ja, vi har sgu nogle problemer med ham der, Pingo. Så kan I ikke lige gå ud og give ham en røvfuld og indkassere de penge? Så jeg ikke ved, om jeg skal fuck med en anden gang. Ja, det er godt. Ja, ses. Det er Danne. Nå, det er noget med begge, vi spørger om penge. Skal vi ordne her? Skal vi gøre. Sind die Freunde mir geworden, die weiße Fehlspann ihre Wunden schießt meine Sorge ins Gesicht und aus den beiden Hälften bricht der Vater aller Spiegel. Er winkt mir und ich beug mich vor, er flüstert leise in mein Ohr. Hvad laver du din spad? Hvor er min plan? Du skal nok få den. Jeg skaffer den. Vi skal have de penge i den time, er du med? Ja, mand. Slap af. Jeg skal nok skaffe de der penge. Jeg skal ud derfra. Bare en halv time, ellers er du færdig. Pisse.